Nå, Anker, hvad laver du? Undskyld mig, der er optaget her. Du må ikke filme af det. Nå, ja, okay. Vi vender lige kameraet ned af. Har I set, at Anker han har fået en liggestol? Han har også fået et hus. Amen, skriv lige nede i kommentarfeltet, om der er nogensinde en kat, der har sådan et lækkert hus. Og så hvad han også har. Han har vand. Ikke? Og han har planter. Og så står der en kaffekop. Han har sådan et fangenet, når han skal ud og fange fisk. Og så er der sådan en her. Og det er bare rigtig lækkert, at du har sådan et lækkert hus, Anker. Og by the way, jeg har lige løftet Anker op i det der hus. Så, ups. Så derfor så er han bare lige der. Ja, det er jo meget godt for Anker.